klokken 3 minutter over 17. Og vi er på vej ned til Paris nu. Ja, og vi er lige forladt musikhuset. Og vi sidder så bag os sammen med Silje Asta. Og resten af ja, jeg tager til Paris. Ja. Ja, hvad? Ja, det er en syg mig. Okay, den her. Så 8, og vi har lige været inde og spise morgenmad. Ja, og vi så, det var sidste stop, inden vi er fremme ved hotellet. Så lige nu er der sådan lidt kaos i bussen. Yes, lige nu der står vi foran Notre Dame. Og ja, vi skal tage ind i Notre Dame. Hej, vloggen. Alle er voldsomme. Men vi må ikke få noget mad endnu, fordi vi skal ind i kirken. Nu er vi inde i Notre Dame, så er der kirke. Og vi skal snakke stille. For der er et foredrag, der er sådan noget. Men jeg kan ikke se kirke. Det er sådan. Ej, super flot kirke. Der er med skudstjælte. Er paven her? Nej. Okay. Så rigtig hyggeligt her. Ja. Hvor meget? Har vi godt. Hvad laver vi? Laver vi en vlog? Yes. Vlog. Hvad så krav? Hallo. Men der er rigtig lang kø, tror jeg. Den sådan går sådan deroppe fra, og så hele vejen dernede. Hvor vi står henne? På Ejtrum. Sådan så på Midu. Yes, og vi skal tage dig ind. Så det står vi i kø til lige nu. Alle menneskerne jo. Lykke med dagen. Jeg er herinde nu. Yes, og vi står på vej op i rulletrapperne. Ja, vi skal op på toppen, hvor der er sådan en udsigtspost. Det er sådan en kane over Paris eller sådan noget. Jeg synes, der er rigtig mange rulletrapper. Rulletrapper, jeg tror, der er 5. Og nu bliver der stadig bedre også. Det er Sacré Cœur. Hvad laver vi lige nu? Vi står oppe i et eller andet center og kigger på udsigt. Yes. Hvad er der sket til det? Jeg har fået næsebrud ved at støtte mod i Daniel. Ja, det var flot, Daniel. Det er altså for fedt at være i Paris. Det siger jeg. Mega fedt. Og det er så hyggeligt at være heroppe, ikke? Mega. Update er, at vi er på vej tilbage til hotellet. Yes. Jeg skal videre mad her bagfra. Det er ret til. Ja. Og så skal vi sove bagefter. Ja, vi er kommet til hotellet nu. Og så skal vi til her have vores værelse. Så lige nu sidder vi egentlig bare og venter, og vi har lige været nede og købt sådan en vand. Prøv lige at se det der. Lige nu står vi ude foran hotellet. Hotellet er lige herinde. Vi skal derind i det her rum, fordi vi skal have et foredrag omkring, hvordan det er at være ung her i Paris. Det er Karins datter. Okay, lige nu er vi inde i en park på vej ned til Louvre. Yes, og nu skal vi til at have taget et fælles billede, så. For Karin Liebert. Ja. Chokolade rundt om munden. Vi har lige fået sådan 35 minutters pause, hvor vi bare kan gå rundt her. Og vi har lige spist en crepe. Nu vil vi bare gå rundt og kigge lidt i butikker og sådan noget. Yes. Og herovre, der har vi triumfbu. Nej, det hedder det ikke. Det er en trekant. Triumfbu, den er på den anden side. Glaspyramiden, yes. Ja, hvad har det været bedste indtil videre? Stuen var fed. Yes. Så. Okay, vi har shoppet nu lidt. Og vi skal til at op og mødes med dem. Vi har også lige spist. Det har været rigtig hyggeligt i dag, egentlig. Yes. Og lige nu, der står vi om på Triumfbuen, og der er Karin. Hej Karin. Hej. Vi ser bloggen. Lige nu så kan man så se ud over hele Paris. Så lige om lidt, så skal vi med en metro. Til Montmartre, og så er der nogen, der skal se fodbold, og så skal vi andre bare være det. Yes, lige nu står vi foran Sacré Cœur. Paris er skidegod til det der med at vlogge. Ind i kirken og se den, og så bagefter skal vi have noget mad. Skal vi derind? Nu er vi bare hjemme i metro. Hej! Eller kun halvdelen af os, resten de sidder fodbold. Please, der er nat nu. Vi sidder her. No! No! Og så skal vi bare hjem og sove. Vi er mega trætte. Hej. Så står vi her foran Eiffeltårnet. Nej. Og vi skal med en båd nu. Yes. Interesting. Og Måns, vil du sige hej? Hej Emma. Nå, hej Måns. Vil du sige hej, Anders? Hej bloggen. Vi er nede ved scenen, og vi skal tage ud og sejle.
Ja, vi skal ud og sejle, og hvad skal vi efter det? Efter det, så skal vi have noget at spise, for jeg faktisk ved at være sulten igen. Ja, og det er fint, det blokker vi. Vi er, har lige ventet sådan en halv time på at komme på en båd, og vi er på båden nu, og den er lige begyndt at sejle, og nu bliver vi vist rundt i Paris. Interesting! Det er jo fandme. Okay, og jeg kunne ikke lige se det, men begge har faldet lige ned i en busk. Vi var hen og fandt noget aftensmad, og vi ved ikke rigtig, hvad vi skal spise, og Anders er ved med at sådan gå over lyskrydsen, så vi går bare sådan zigzag lige nu. Hallo, vi skal vente hernede, og du gik for langt igen. Når vi har været over at spise, så skal vi så over The Eiffeltårn til klokken 12, tror jeg. Gucci gang bang. Ja. Jeg spiser snegle. Det smager godt. Det smager sygt godt. Det er lækkert. Vi har spist. Vi er faktisk tilbage til hotellet, for de andre de har forladt os. Vi lige pludselig skræmte nogle militærfolk med sådan nogle, der flykker maskinen. Interesting. Men vi har spist, og det ser den var faktisk rigtig god. Hvor er vi på vej hen nu? Eiffeltårnet blinker. Det er til vloggen. And you are... Vi står op på Eiffeltårnet lige nu. Yes. Yes. Interesting. Og så skal vi hjem og sove lige om lidt, fordi jeg er ikke trætte. Og så skal vi hjem i morgen, så vi skal pakke, fordi vi skal aflevere os. Oh. It's okay. Hej. Så er vi ved Musée de Longchery. Vi skal ind og se... Bogkanderne. Bogkanderne. Hvorfor kan man ringe ind? Det er mandsvis. Og der er mange bogkander. Helt vejen rundt. Så vi er færdige med museet på Orangeriet. Og nu går vi bare og shopper ind til klokken 4:30, hvor vi skal hjemad til Danmark. Vi er i Danmark. Ja. Ja. Vi er i Danmark. Det er bare guffelå. We were staying in Paris to get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out on a terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Let's show them we are better. Let's show them we are better. We were staying in Paris. Get away from your parents, you look so proud. Standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet, out on the terrace. We breathe in the air of this small town, on our own, cutting glass with the thrill of it. Getting drunk on the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then together, we'll get away with everything. Let's show them we are better. Let's show them we are. Show them we are. Let's show them we are. Show them we are. Let's show them we are better. We were staying in Paris. Say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. We were staying in Paris. We were staying in Paris.